ungdommen får mere indflydelse, hvor lærerne er tilpasset efter os, så det kommer til at gavne os så vidt som muligt. Lige dag bliver den dag, hvor eleverne skal bestemme. Når jeg tænker fremtidens skole, så tænker jeg et sted, der er åbent for alle. Et sted, hvor alle eleverne har de lige muligheder. Og et sted, hvor alle kan få hjælp. Altså et sted, hvor de svageste elever de kan engagere sig og føle, at de er en del af fællesskabet. Lars Løkkes åbningstale, hvis I har set det, ved jeg ikke lige. Men det er den bedste åbningstale, også nogle politikere, der har holdt. Han lover absolut intet. Nu er det Anfang. Kom nu i gang, hvad vil I have nu? Fremtid eller rør til penge, det er op til jer. Der er så mange ting, vi vil have ændret. Jeg kom i hans position, og det er ikke sikkert, at han bliver valgt til næste folketing. Fremtid eller rør til penge, det er op til jer. Der er så mange ting, vi vil have ændret. For alle vores ting, de står og ælder. At vi Ungdomsuddannelserne på folkeskolerne, blandt andet, var simpelthen at skabe linjer. Så dem i 7. og 9. klasse overbygning, de kan vælge, hvilken linje de vil gå på. Det vil sige f.eks. tage en naturvidenskabelig linje, eller en musiklinje eller sådan noget. Det tror jeg vil holde eleverne lidt mere, altså lige at holde ud de sidste par år, dem der er blevet rigtig skoletrætte. Og det tror jeg... Det er vigtigt, at man får et rigtig godt sammenhold. Skaber et sammenhold. Måske bliver undervist i at få sammenhold. Så husk nu